gymnasiet. Goddag igen. Så er jeg kommet hjem. Og hjem i min varme lummer lejlighed. Jeg har lige åbnet alle vinduer og døre, bare sådan lige, jeg kan holde ud at være her. Men nu er det heldigvis efterår nu. Yes, jeg var heldig igen. Jeg fik næsten 3.000 tilbage i varme. Og det blev trukket fra min husleje i november. Jeg har allerede kviklån på 2.000, så det er jo næsten allerede, det har jeg brugt næsten så. Så, men det er jo godt nok, det vil sige, så klarer jeg den lige igen, måske. Yes, jeg har også 5 gange 1250, jeg har lige ude at gå en tur. Skoven, hvor jeg lavede video på 12 minutter, den har jeg ikke uploadet endnu. Jeg kommer før den her. Så, men sidste nyt. Det er, jeg har fået næsten 3.000 tilbage i varmen. Så det skal vi da lige have et glas cola på. Yes. Jeg vil uploade mit American Truck video, men jeg tror uploaden kan stå. Men jeg tror, jeg er nødt til at genstarte min computer. Så den har drillet helt derinde i uploaden. Yes, skål. Men det redder mig da i hvert fald lige nu. Ja, jeg får næsten 3.000 tilbage. Det må jeg lige finde ud af her, hvad jeg gør. Men jeg har et kviklån allerede på 2.000, det er altså kun den 8. Jeg skal også bruge flere penge end det, så det, de penge er så røde, de ryger så til et kviklån. Yes, det er da ikke mærkeligt, jeg har lidt varm. Den er altså 23 grader. Varmt, fugtigt, ubehageligt i min lejlighed. Og jeg er mega overvægtig, så jeg har det ekstra varmt også. Så jeg har ikke indtaget lige brug for en lejlighed, der altid er 25 grader og varm og fugtig. Jeg tager heller ikke noget varme på i år, ikke når min lejlighed er som den er nu. At temperaturen vil ikke engang falde. Det med, altså, selvom jeg har det hele åbent, så kan jeg ikke få den ned under 20 grader. Selvom der er 10 grader udenfor. Så derfor har jeg de der 5 varmerør. Jeg har 5 varmerør i min lejlighed rundt omkring. Så de er kogende varme, de varmerør her. De er så varme, at du kan ikke holde måske holde 20 sekunder, 10 sekunder. Yes, jeg har 5 varmerør, der står og koger i min lejlighed, så jeg skal så ikke have trækket varme på i år. Og sidste år havde jeg en lille smule varme på. Der fik jeg så 3.000 tilbage. Det år, jeg ikke havde noget som helst varme på, og der fik jeg altså 5.000 tilbage. Yes, det kan jo redde mig næste år. Næste november. Så. Yes, men jeg går lige puste ud nu. Og så vil jeg køre mere Eurotruck. Nej, American Truck som lader. Så kører jeg en gang kl. 7-8-9 i aften, og den er opladt her. Yes, jeg blev lige reddet igen. Jeg havde godt fornemmelsen af, at jeg fik nogle penge tilbage. Men det er rigtig fint. Næsten 3.000. Og giv en god dag også. Og kort.